siger væk til den derovre, så går den her rundt, så står den lige pludselig der. Så tror jeg den stadigvæk, at der er CE-mærker i. Kom her, Lille. På jorden, ikke? Så ved de, det er en af patruljen. Ja. Kom, løb. Er du stadig ved at stoppe? Ja, ja. Alle passende. Mine 20 sidder jo nede bag i, så jo, det tror jeg nok, ja. Det siger jo ingenting. Nu må man ikke med mig ryge på et spejdercenter. Eller en flyvemaskine heller. Fordi det er en sang, hvor man bruger krop til at vise noget, og så man rykker lidt afstand mellem hinanden. Kan du gerne følge lidt der? Forreste kan rykke lidt fremad. Forreste kan rykke lidt frem. I forreste kan rykke lidt frem. Godt se, den her flyver, det er en spejderflyver, og det er en gammel spejderflyver. Og den skal have en lille smule hjælp. Er I klar til at give den lidt hjælp, når den kommer i luften? Så det første, vi skal have gjort, det er, at vi lige skal have rystet søvnen ud af landingsstellet på det her fly. Hvis vi lige tager og ryster her det højre hjul rigtig godt, og det venstre hjul rigtig godt, og så det fleste, dem der har været ude flyve, det har godt set, der er nogle vinger. Ude på vingerne, der sidder nogle flaps. Nogen der har set det? Den skal også lige have rystet. Og laver nogle flaps her, så flaps noget helt frem, og flaps det helt tilbage, og flaps det helt frem, flaps det helt tilbage. Det bliver en stor ting, hvis vi bruger, hvis vi flyver. Hvis vi skal flyve, så starter vi med at få det til noget frem på, og så gør vi en anden sted. Så tager vi flapsene herop, og når vi har fået rigtig meget fart på, har I fart på? Så skal vi have flapsene tilbage og næsten frem. Og så er vi i luften, det er rigtig godt at se. Velkommen til det her spejderfly, BDS 2011, på vej mod Centralafrika. Mit navn er kaptajn Knoglemose, og som I ser, så flyver vi rasende hurtigt. Hvis I kigger ud af vinduet, så vil I se, at vi allerede faktisk passerer LaLandia og er væk fra Danmark. Og nogen, der har været
kan I se Eiffeltårnet. I kan se Disneyland. Er der nogen, der har været der? Vink lige til Mikkel. Vi skal se kysten af Afrika. Der er ikke så langt til Afrika. Og vi flyver ind over Afrika. Og på venstre side, der har vi faktisk Egypten med pyramiderne. Og på den anden side, der har vi Marrakesh, marked, kameler, broderier, næsten duftende. Og så flyver vi ind, og der er sand over det hele. Er der nogen, der ved, hvad det er? Hvad er det? Det er Sahara. Det øverste af Afrika, det er Sahara. Der er tørt der, hvor der er masser af dyr. Vi skal helt ned til midt i Afrika, til det man kalder Centralafrika. Og nu er vi klar til at lande. Er I klar til at lande? Vi vil have noget hjælp igen. Vi starter med næsehjulet oppe, og vi skal have næsehjulet ned. Og så skal vi have landingsstillet på plads, og så tager vi flapsen langsomt tilbage. Men det ser rasende godt ud. Velkommen til Centralafrika. I skal bare se her. Det her det er et stjerneløb. Og over på Centralafrika-posten, der kan hver gruppe få et mærke, som viser, hvad for en post de skal ud på. Det er ligesom det plejer at være, og dem, der ikke har prøvet det før. Velkommen til Afrika. Så klapper vi af piloten! Vi må godt spørge, hvad de vil have. Hvis der er nogen, der vil have en rød plet på næsen, så er det også fint. Hvis der er nogen, der vil have øre, så kan vi også klare det. Michael? Ja. Hun vil gerne have sådan en blå. Det synes jeg, der er en god hen. Hvem er... Så kommer jeg lige her. Kan du lukke op? Prøv lige at deltage her, i stedet for lige at ja. Vel? Men Det ligner altså meget stort. Sådan. Og så under sådan lidt. Hvor er det klippet? Og når man så er ved at være færdig, så er I ved at være noget. Bare med en hånd. Mars. Og så skal du sørge for at få samlet døren, så den bliver sådan en der. En lille mund. Nej. Det er jo stor hoved med en lille mund. Så når I er færdige med jeres klapkasse, så ligger I klapkasserne heroppe på. Altså, jeg har samlet de samme. Godt, så skal du. Og når I så har gjort det, så skal I lægge til heroppe på den her. Det ligner meget lille. Det er helt flot, ikke også? Kom her, nu skal jeg lige se, hvad man kommer. Holder du fast i dig? Her, så bliver det klippet. Min hvad gider han ikke? Du skal lige lade den flade og lægge den på, ellers så kan den ikke blive bagt. Nej, der er ikke plads. Jo, der er masser. Det er sammen. Jeg lover. Vi skal have nogle lange. Skal vi bygge et hver? Ja, tror jeg. Det bliver sjovt i hvert fald. Nej, du skal ikke sætte den ind i midten, det jo. Nu skal vi sætte den over. Jo, vi skal sætte den. Sætte den ud på Nej, græsset. man skal ikke sætte den der. Sæt den sådan der, som Emma lige gjorde. Sådan der. Sådan der. Og helt ærligt, lad lige der. Ej, kan vi ikke skifte? Og prøv at gå derude i mig. Prøv at gå derude i mig.
Vi skal slippe. Vi havde lidt til at klippe mig. Ja. Er der ikke en sprittus eller klar? Her skal man male lidt i hovedet. Man skal have nogle streger, eller man skal have en grøn næse, eller prikker på næsen, eller et eller andet mærke. Det må man selv op. Og hvis man ikke vil males, så siger man bare det. Kan I sætte ind på de øjeblik? Endelig er der nogen, der forstår det. Det er godt, I er fine. Jeg har alle jo prikker på næsen. Nej. Du skal lige, og du mangler røde prikker, ja. De der piller, I fik deroppe i start, de virker over. De virker ikke, det må I sige til dem. De der piller der, de virker ikke. I er blevet syge. Nej, vi er ovenover nu. Okay. Sid stille. Du skal så røde. Sådan. Skal man ikke have med Lasse, til er du sammen? færdig? Ja. Så må du gerne finde det. Så slår vi teltet op. Hov, jeg skal have en, der... Ja.